Så olie for kun 795. Du sparer over 20%. Det var altså service eftersyn på aircondition eller klimaanlæg, inklusiv kølemiddel, sporemiddel og klimakompressorolie for kun 795. Læs mere om aircondition service på kvikpot.dk. Kvikpot. Det er billigt. Meget billigt. At Bicolor barberskraber i næsten 40 år er nok ikke nogen hemmelighed. Men vidste du, at både Bic Comfort 4 for mænd og Bic Soleil Bella for kvinder har fire individuelt bevægelige blade, der tilpasser sig hudens struktur? Alt sammen for at give en tættere og mere behagelig barbering. Så næste gang du besøger din butik, kig forbi hylden med barberskraber for at finde den Bic-skraber, der passer dig bedst. Bic giver dig mere for pengene. For Rederi er færre kærlighed. Og politik samlet i Kanal 4's nye dramaserie. When I see you, I get this feeling, this spark that you never felt before. Et tilfældigt møde mellem den ulykkelig gifte fotograf Sara og stjerneadvokaten Jack resulterer i en umodståelig, måske farlig tiltrækning. After the first betrayal, there is no other. Se Betrayal hver tirsdag kl. 20 på Kanal 4. 24.000. Hvad skal 24.000 kilometer. Vi kan køre til Kazakhstan og hjem igen 3 gange. Nå, det skal vi altså ikke. Eller vi kan køre til Ølfestival i München 11 gange. Men det bliver også et nej morgen. Hvad er du gang i? Den er god nok. I juni får du hos Renault omgående levering på specifikke Formula Edition modeller. Og brændstof for 10.000 kroner med i prisen. 10.000 kroner. Det er mange kilometer. Det er jo vildt meget. Vi kan køre op til mor 305 gange. Ja. Principielt. Juni hos Renault. 10.000 kroner brændstof med i prisen på specifikke modeller, så længe lager haves. Vennligst kør til det ydre rute. Ja. Hvis du vil være sikker på at være med, når OB igen spiller i Superligaen, samtidig får du adgang til lavere pris og købsret til alle europæiske hjemmekampe. Læs mere og køb dit sæsonkort nu på obsport.dk. OB. Hele Nordjyllands hold. Husk, det er hos Mad med mere i Vorbøger, at Kirsten og Søren har butikken fyldt med nationalparkspecialiteter. Og selvfølgelig lækre ting til grillen. Vi åbner alle ugens dage. Rigtig. Slagteren i Vorbøger. Til Skagen Festival fra 3. til 6. juli. Mærk stemningen i hele byen og forkæl ørerne med himmelske musik. Se hele programmet, bestil billet og overnatning i dag på skagenfestival.dk. Vil du have en ny uddannelse, en ny karriere, en ny fremtid? Få adgang til en videregående uddannelse. Hold din højde på sidste vej. Hold din højde på sidste vej. Crazy.